I mere end 100 år har LK's kontakter og installationer været fast inventar i de danske hjem. Designet har ændret sig over tid, men filosofien er den samme. Enkelhed og funktionalitet. I dag har LK fremstillet mere end 100 millioner kontakter. Og i mange tilfælde har vi også leveret hjertet for alle dine installationer. Æstetikken er stadig i højsædet, men i dag fokuserer vi også på at gøre din hverdag nemmere og grønnere. Her er nogle eksempler. Lyset, der tænder af sig selv, når du kommer ind med hænderne fulde. Lyset, der kan dæmpes, når den lille skal falde til ro. Trådløs opladning af mobilen. Og knappen, der slukker alt, når du skal hurtigt ud af døren. Den sparer strøm, og du behøver ikke tænke på, om du fik slukket for strygejernet. Og så sørger vi selvfølgelig også for, at du kan få opladet din nye bil.